Goddag YouTube, eller god aften skulle jeg hellere til at sige. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget Happy Wheels, et eller andet sjovt til at gå i seng på, et eller andet voldeligt, et eller andet blodigt. Så kan vi finde en god bane til at se noget blod i. Det her, det er en klassiker. Det er seriøst min yndlingsbane, den her. Det er bare den aller fedeste. Det er simpelthen Kurt og Børge, der er ude på cykeltur, og de skal cykle ude på sådan en bane her, og det var en meget farlig bane, men bare roligt, far han er i gang med at tage kørekort. Sådan der, okay, lad os styppe den cykel, Børge, bare roligt, Børge. Ja, far! Ja, bare roligt, Børge, det er okay, Børge. Okay, Kurt er styr på. Okay, fjern den mus. Rip mig. Wow. Jamen far, tænk hvis der kommer nogle stykke drenge og kører ind i os. Bare roligt, Børge, det går. Okay, vi prøver bare det igen. Ved du hvad, Kurt? Eller ved du hvad, Børge? Kurt, han er faktisk, altså mig, han er faktisk den allerbedste til at cykle. Fordi især på plus, der er knækket farligt i sin arm, men det gør slet ikke noget. Det er bare et sundhedstegn på at ja, der røg han så af. Det er bare et sundhedstegn, fordi de her kloge mennesker, de siger, at det er sundt at cykle. Så Børge, det er derfor, vi cykler i dag, ikke? Bare roligt, Børge. Det er også bare et sundhedstegn på, at man kommer i god form eller noget. Har vi andre klassiske? Balcony Tower. Jeg elsker den bane. Jeg elsker den seriøst. Tager vi. Er det noget ham her plæneklippemanden? Han bare flikker alt. Nu skal vi bare sætte øje her. Nu skal vi slå græs. Jeg tror, det er en... det er bestoffer eller sådan noget. Så, nu skal I bare se, hvad der er. Sådan. Så kommer alle indvoldene bare ved. Sådan. Nej, du sidder fat i at lorte vasketøj. Hvem har også placeret der? Dumme kvinde. Dumme kvinde. Skal. Au. Jeg tror lige, vi skal til figur. Nej, okay, det var ikke det tror jeg ikke, jeg lige skulle vise der. Og så kan man hoppe. Og så... front flip. Skal vi lige se, om vi kan lave et parkour her. Wow! Oh yeah! Jeg flækker din hoved. Går i sådan en party at være nede. Jeg var også det! Ej. Jeg overlevede. Hurra på mig. Det var en kedelig bane. Do not enter. Oh shit. Dead end. Død slutning. Det synes jeg er meget død. Kører det bare ud. Nå, man kører der. Nå. Hvorfor står så dead end? Vi kan jo sagtens køre videre. Chok. Okay, jeg blev bange. Gav mig sådan et sæt. Okay, skud her. En nøgle. Der skal vi ned igen. Undskyld, Børge, det var ikke med vilje. Børge, du skal ikke sidde med dine ben og sådan noget i hovedet. Ej, der skal ikke noget med Børge. Er det ikke dejligt? Der skal jo slet ikke noget med Børge. Så det er jo godt, eller noget. Og skål at finde den der nøgle. Skål for det. Nej, sådan noget jeg ikke mere. Giv dog lige ham med manden en chance, at skulle lige have tråd sin cola. Oh yeah. Hov, der røg Børge i. Det gør ikke så meget. Børge, kom herop igen. Kom. Okay. Så bare vent dernede på far, så kommer han bagefter. Yep.
I got this. Jeg føler et victory lige nu. Flyt dig, Slim Giant. Du er dum. Alle de her lyde der. Yeti area. Okay, hvor er der en Yeti? Det ved jeg ikke. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Okay, var det en eller anden bombe? Der er ikke flere klamme ting med. Sørne. Tilbage. Wow. Die. No. Det skal fejres. Det skal fejres. Mange tak fordi I så med i den her video med Happy Wheels. Det var så min allerførste YouTube-video. Hvis I kunne lide den, så smid et like. Hvis I ikke kunne lide den, så smid et dislike. Og skriv i kommentaren dernede, hvorfor I smed det forfærdeligt dårlige dislike, som I ikke burde have. Og husk endelig at subscribe, fordi der kommer meget mere forhåbentlig. Vi ses igen næste gang. Hej!